Okay, er du klar? Skal lige se stopuddet. 3, 2, 1, værsgo. Sørg for at strække helt ud. Ja. Jeg skal nok tælle efter den der. 10, 11, 12, 13, 14. Øj, den skal lige have igen. Op med den, op med den. Og 15, ned med den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kom nu, hold tempoet. 12, 13, 14, 15. Stærkt udmærket. Der er gået 1,5 minut. Kom nu, på igen. Kom på igen. En. 2. Nå, 3, undskyld. 3. Kom nu. På igen. 4. Kom nu hele vejen op. Kom nu, Mikkel. 5. 6. Kom nu. 9 mere. Kom nu, Mikkel. 7. 8. 9. Stærk. Mangler du 6 stykker. Kom op igen, op igen. 3 og så 3 igen, kom. 1. 2. Kom nu, en mere. Og 3, stærk. Træk vejret. Så de sidste 3. Kom så. 1. 2. Kom nu, sidste. Og 3, stærk. 15 stykker igen, kom. 1. 2. 3. Kom nu, hold tempoet. 4. Kom nu, direkte ned, hold dig nede. 5. Kom nu, hold dig nede, kom nu, Mikkel. 6. 7. 8. Kom nu, Mikkel. 9. 10. Kom så. 5 mere. 11. 12. 13. Kom nu, 2 mere. Kom nu, Mikkel. 14. Sidste. 15. Stærkt. Sidste runde. Der er gået 4 minutter og 38. Kom nu. Kom så, Mikkel. Sidste 15. Kom nu. Kom så. Det er ikke færdigt her.
Kom nu. Kom nu. Brug stil med ryggen. Kom nu. 1. Sørg for i minimum at lave 3 af gangen. 3 af gangen. Minutter 15. Kom nu, Mikkel. Kom så. Mangler stadig 14. Kom nu. To, 3, 4, Sådan. Rigtig godt. 5. Stærk. Mangler du 10. Kom nu, Mikkel. 7. 8. 6 minutter er gået. Kom nu. Det er sjovt. Kom nu, Mikkel. Stærk. 9. Stærk. Kom nu. 10. 5 stykker. 5 stykker mere. Kom så. Sidste 5. Kom on, Mikkel. 6:45. Kom så. Kom nu. Ikke gå i stå. Yes. 1. 2. Sidste 3. 4 eller 3. Du mangler 2. Du mangler 2. Kom nu, sidste 2, Mikkel. 7 minutter og 10. 1. Sidste. Og 2. Stærk. Skal du bare hoppe over 15 stykker? Kom nu. Du stopper samværker. Nej, det skal han ikke. Det skal han ikke. Det er bare hold dig nede. Hold dig nede. 1. 2. 3. 4. Kom nu, Mikkel. Kom nu, bare det sidste. Kom nu. 5. Bliv nu ved. 6. Kom nu. Mangler kun 9. 7. 8. 9. Kom nu. Ikke noget pause nu. Det er ikke tid til. Kom nu. 10. 11. Kom nu. Kom nu med det sidste. 12. Kom nu. 13. 2 mere. Kom nu. 14. Sidste. Kom nu. 15.